Mandag aften var der hockey i Spar Nord Arena i Herlev, hvor gæsterne hedder Odense Bulldogs. En lidt rodet første periode. Ja, den får en scoring her ved Christian Jensen, som aser og maser, og pucken hopper hans vej. Og i sidste ende har han mulighed for at overliste Horak 1-0 til gæsterne. Så skulle vi til anden periode, hvor Herlev starter i powerplay. Asperup med en flippas på tværs, og Jonsson klapper den ind 1-1, og alt så lyst ud for Herlev Eagles. Men så tog Odense fat og satte sig fuldstændig på anden periode. Jeg tror, Herlev var ude af egen zone to gange. Det her, det var ikke en af dem, men Christian Jensens andet mål, 2-1, stod der så. Herlev forsøgte at komme ud af egen zone. Viking bryder den her midt på isen, sender en hurtig puk frem til Otto Nieminen, som skøjter rundt om og ind til forhånden, og så stod der pludselig 3-1. Og så var der langt hjem for Herlev Eagles, som ikke havde set alt for sunde ud i tredje periode. Man jagtede og jagtede, og hev målmanden også, men i sidste ende var det Markus Jensen, der kunne sætte scoringen ind til 4-1 til gæsterne fra Odense Bulldogs i Tom Bur, og en ganske velfortjent sejr til Odense Bulldogs, der rykker op i tabellen, og Herlev, som skal ud og lede efter lidt form og lidt kynisme, når de om ikke så længe skal til Rungsted.